Jamen, jeg vil sådan meget kort lige præsentere. Mit firma kan rigtig meget om CE-mærkning. Vi har arbejdet med alle mulige former for produkter gennem tiden. Det er medicoprodukter, det er maskiner, det er belysning. Jamen, alt næsten, hvad der bliver lavet af spændende produkter her i Danmark, har vi været med til at få CE-mærket og yderligere type godkendt ud i verden. Det her er meget kompakt kursus. Det er et stort emne. Og jeg kan lige sige, at vi laver faktisk i uge 47, har vi et lidt udvidet kursus gratis, og det kan I finde på vores hjemmeside. Men der er sikkert nogen, der sådan gennem tiden er gået og snakket om, hvorfor skal vi dog lave alt det her CE-mærkning. Fordi vores kunder, de står måske alligevel og bruger vores produkter mærkeligt og laver mærkelige installationer, som vi kan se her. Er det så overhovedet noget værd, at vi går og tænker på alt det her CE-mærkning? Men det er det nok ikke helt i den sidste ende. Det skulle nødvendigt være jeres produkt, der ender med at se ud som det her på billedet her, som er utrolig heldig, at det ikke satte ild i hele det hus. Det var i, det lå på et sted, som ikke var brandbart. For det var en meget, meget fælt produkt, der så snart det brændte, så var det næsten ikke til at slå. Vi har lavet test på det senere, og det var ikke pænt. Det som vi har set generelt set, når vi tjekker, vi tester meget på produkter, der bliver importeret, og der finder vi næsten fejl i 50% af det, vi tjekker. Og det er faktisk også det, Sikkerhedsstyrelsen ofte melder ud, specielt på de lidt billige produkter fra Fjernøsten og måske især fra Kina. Men det er ikke kun der, det går galt. Vi ser det desværre også fra rigtig mange producenter, der kommer i den gode tro, at de har lavet et rigtig godt produkt. Men man har ikke sat sig ind i alle de regler, der er for de her ting. Så det, jeg vil fortælle lidt om, det er, hvordan kommer vi igennem hele den her proces og ender med et sikkert produkt, der er korrekt CE-mærket. Det her desværre, det er blevet lidt kedeligt billede. Det var et lille billede af Europa, jeg fandt for lang tid siden. Nu er det jo nærmest et coronabillede af Europa, jeg er bange for. Det var ikke helt tilsigtet, men det var bare for at lige afgrænse, hvad er Europa for? Det er, når vi taler CE-mærknings-Europa. Fordi Europa er jo også et geografisk noget større område. Men det her, det er det område, som vi arbejder med inden for det, der hedder CE-mærkning. Yderligere kan man sige, at der er også EU-S-landene med. Det er tre lande ekstra. Men det er først og fremmest CE-mærket, der gælder i de her lande. Hvis vi skal ud i verden, så vil vi opleve, at der er rigtig mange andre type godkendelser. Men når vi tager Europa, så har vi heldigvis fået den her samlede CE-mærkning, som er faktisk en underskrift fra producenten om, at man opfylder samtlige CE-krav, der er. Det vil sige, at vi kan ikke bare gå ud og sige, men jeg vidste, der var noget med elsikkerhed, så jeg sætter et CE-mærke på for elsikkerhed. Den går ikke. Vi skriver faktisk under på rent juridisk, at vi opfylder samtlige krav, der er stillet for det her CE-mærkning. Og jeg har en lille webadresse på her, som er rigtig interessant. Det er, Europakommissionen har lavet en samlet side omkring alt det her CE-mærkning. Så vi kan gå ind der og se, hvad findes der af direktiver for CE-mærkningen, og hvad er der af standarder. Det vender vi lige tilbage til. Der er jo nogle produkter, som måske kunne tænkes at falde udenfor, og det er der rigtig mange, der spørger os om. Er det her virkelig et produkt, der skal CE-mærkes? Men det er næsten alt, hvad der er elektriske produkter i dag. Det kan vi simpelthen ikke komme udenom. Så snart vi har samlet nogle ting og har lavet et nyt produkt, uanset om de ting, vi køber, er CE-mærket individuelt, når vi samler det og laver et nyt produkt, en ny fin lampe, hvor der indgår nogle komponenter i, jamen så skal vi stå inden for det samlede produkt af CE-mærket. Og falder det ikke ind under nogle af de her CE-mærkningsdirektiver, tror vi, jamen så har vi noget, der hedder produktsikkerhedsdirektivet, så vi slipper ikke. Det vil altid få fat i et minimumskrav til vores produkter. Og vi skal også bemærke, og det hørte vi også om lidt før med alle de her miljømæssige hensyn, så har vi faktisk det, der hedder et ROS-direktiv, som omhandler en hel del forskellige materialer, som vi ikke må bruge i vores produkter. Og det er nu blevet CE-mærkningskrav, det var det ikke oprindeligt. Men det vil faktisk sige, lige meget hvad vi næsten gør, så skal vi have CE-mærke på det elektriske produkt. Om ikke andet, så har vi i hvert fald et miljøkrav til vores produkter. Hvordan gør vi så alt det her? Hvad er det, vi skal igennem? Mange vil tit tro, at det er en stor og indviklet proces at komme igennem. Men egentlig er det, der er sådan en rimelig simpel vej igennem, når man har prøvet det nogle gange især.
Først så skulle vi ind på den hjemmeside, vi viste før, finde ud af, hvad er det for nogle direktiver, vi skal have igennem, hvor finder vi de krav, der er. Under hver af de her direktiver, der vil være nogle lister med standarder. Og standarderne, det er dem, der skriver egentlig mere om, rent praktisk, hvad er det, der gør, at vores produkt kan CE-mærkes? Hvad er det for nogle krav, vi skal opfylde, før vi sikkert kan sætte vores CE-mærke på? Det vil typisk kræve nogle test, eller noget dokumentation, eller noget granskning, eller udregning osv., men rigtig meget test i den her verden for elektriske produkter. Så skal vi lave et teknisk dossier, det vil jeg lige vende tilbage til, at underskrive en overensstemmelseserklæring. Og al den dokumentation, den skal vi faktisk opbevare 10 år efter, vi har solgt det sidste produkt. Og det er der rigtig mange, der glemmer, men det er altså et krav fra Sikkerhedsstyrelsen, hvis de kommer og finder et gammelt produkt, der er sat i et hus, så går de tilbage til producenten og siger, jeg vil gerne se jeres tekniske dossier, har I lavet det her korrekt, eller er det bare fordi, det er blevet ødelagt gennem tiden af brugens og tidens tand. Så det er vigtigt, at vi gemmer vores dokumentation, så vi altid kan sige, at vi har lavet vores produkt korrekt, hvis der engang skulle ske noget med det ude på markedet. Nu vil jeg sådan lige koncentrere mig lidt om, hvilke ting kan gælde for lamper og andre simple produkter. Vi har noget, vi starter med elsikkerhed. Det er sådan lidt min kæphest, fordi det er faktisk det, vi finder rigtig mange småfejl på lamper. Lavspændingsdirektivet, det er et direktiv, som gælder for produkter, der bruger mere end 50 volt AC eller 75 volt DC. Rigtig mange af vores produkter vil jo blive sat i stikkontakten og blive drevet af 230 volt. Måske har vi en strømforsyning imellem, men vi har et 230 volt produkt i næsten alle vores lamper i dag. Der kan selvfølgelig være batteridrevet lamper, det vil jeg ikke komme ind på her. Men som jeg siger, altså lamperne, det kan være vores, altså sammenlignelige andre produkter under lavspændingsdirektivet. Det er også vores USB-ladere, som vi sikkert bruger rigtig meget af, IT-udstyr osv. Alle de her ting er faktisk færdige produkter. Selv sådan en simpel lampe, som er på billedet her, er et samlet produkt. Hvis vi sælger den med ledning og fatning og det hele, jamen så har vi et samlet produkt, der skal CE-mærkes. Og bare sådan noget som brugsdirektivet gælder faktisk også for lampeskærmen. Det vil sige, at vi må ikke have bly, kadmium og en hel masse andre grimme stoffer i vores lampeskærm. For den er en del af vores produkt i vores CE-mærkning. Der er nogle små produkter, der falder uden for lavspændingsdirektivet. Det er jo altså, lige når vi taler belysning, jamen så i den her tid, hvor vi nærmer os julen, så vil sikkert mange have de her små lyskæder, som er batteridrevet. De er ikke normalt underlagt lavspændingsdirektivet. Dog skal vi lige huske, at der er det her produktsikkerhedsdirektiv, der kan komme ind over. For der kan godt være fare, selv med så simple produkter. Specielt hvis vi bruger lithiumbatterier, og vi har opladning af dem osv., der ser vi desværre rigtig mange af de billige produkter, hvor der er slet ikke taget hensyn til den sikkerhed, der skal være for, at et lithiumbatteri ikke eksploderer og går i brand. Og det er altså ret trist, de ting, vi ser, der sker med sådan nogle celler. Så har vi noget, der hedder EMC-direktiv. Det er sådan lidt mere fluffy, det er der nok ikke så mange, der er nemt forstår. Det er jo noget med, kan vores produkt lave radioforstyrrelser og udsende støj, eller kan det være, er det ikke immun, det vil sige, det lader sig påvirke af radiostøj udefra. Det er sådan noget, der er lidt svært at forholde sig til tit, men for nogle år siden, så var det rigtig almindeligt, hvis man sad i sin bil, så kunne man allerede tydeligt høre i sin autoradio, der kom lidt dudyt, dudyt, og så ringede telefonen. Det var faktisk fordi, at de her radiobølger fra telefonens kommunikation, de gik faktisk ind og generede vores radio. Så det var faktisk et eksempel på, at det her var faktisk ikke helt korrekt. De to, de kunne ikke rigtig være sammen. Det er så lidt med funktionen også, det er sådan noget andet. Men vi skal passe på, at når vi begynder med alle de her LED-drivere, vi bruger, de kan faktisk, der sidder rigtig meget elektronik i dem, og de kan faktisk lave elektrisk støj, så de kan faktisk gå ud og genere. De værste tilfælde, vi har set, det har faktisk været sådan nogle strømforsyninger, som har generet brandalarmen. Man skal tænke på, når man laver en installation op under loftet med mange ledninger til lamper, der ligger rigtig meget andet. I dag er det jo en helt teknisk installation, der ligger op under et kontorshus loft, så der er rigtig mange funktioner. Og hvis vores lampe har en driver, der ødelægger alt det her, det duer altså ikke. Så vi har EMC-direktivet, som tager hensyn til det her. Hvis vi går lidt ned på de små produkter, jamen vi har det her med, at vi indbygger en driver, vi indbygger en styring, eller vi kombinerer produkter.
Der er det lille sjove produkt, jeg viser her på en lille firkantet. Det er faktisk en højtaler og en lampe i én ting, inklusiv Bluetooth. Så kan vi snart ikke finde på mere put i den. Det skulle lige være en mikrobølgeovn eller et eller andet andet. Der er rigtig mange regler, der kommer i spil her, så pas lidt på, hvis man begynder med den her slags produkter. Snak lige med nogen, der har forstand på at se mærke dem, inden I bare bringer dem på markedet. Men bare den almindelige LED-pære, som jeg viser ved siden af, den indeholder også en driver i sig selv, så den er faktisk også underlagt både lavspændingsdirektivet, fordi den går til 230 volt, og så har den EMC-direktivet, fordi den kan faktisk lave støj, og den kan også lade sig påvirke af støj. Så er den også ROS-direktivet, fordi det er et elektrisk produkt. Her er der nogle eksempler. EMC-direktivet kan vi lidt nemmere komme udenom. Hvis vi fx har som den nederste lyskæden med et batteri, og der er kun en tændt slukknap på den, så er den altså ikke under EMC-direktivet. Og den almindelige lille bitte bordlampe her, som bare har en E14 eller E27 fatning, hvor vi skruer en pære i, selve lampen er ikke underlagt EMC-direktivet. Det var pæren, der var det. Så er der yderligere en ting, der er rigtig mange, der godt kan lide i dag, at fjernstyre vores LED'er. Så kan vi jo sidde over i sofaen, og så kan vi skrue op og ned for lyset, og vi kan ændre farvetemperaturen, hvis vi synes, vi skal sidde og hygge os med kæresten. Så kan vi lave lidt dæmpet belysning og sætte det over til lidt varmere lys, eller hvad vi har lyst til. Meget af det her foregår med radiokommunikation. Og så har vi altså et radiodirektiv, og der er altså nogle flere krav, der kommer ind over, bare det, vi indbygger det her. Selvom vi køber et færdigt godkendt modul og bygger ind i vores lampe, så har vi faktisk lavet et produkt, der samlet set skal opfylde nogle krav i lavspændingsdirektivet og radiodirektivet. Fordi lavspændingsdirektivet vil gælde, selvom det er et batteriprodukt, selvom fjernbetjeningen er et batteriprodukt. Det er sådan en lille særregel, der er det her. Det skal ikke fornemt, det er det, jeg lever af. Så kommer vi ned til kravene, fordi nu har vi set på, hvad er det, hvornår er vi underlagt, og hvad er det for nogle produkter, der er underlagt de her direktiver. Selve kravene finder vi i standarderne. De skal være harmoniseret, før vi kan bruge dem. Det finder vi på de lister, jeg vidste den hjemmeside før. Der var de lister, og der kunne vi se, hvad det var for nogle standarder, og dem kan vi købe hos Dansk Standard. Man skal være opmærksom på, at standarderne, det er altså noget levende. De bliver erstattet ind imellem, der kommer nye. Så når vi har lavet et produkt, som vi måske producerer i mange år, og har fået C-mærket det, så skal vi altså lige være opmærksom på, en gang imellem, så bliver vores C-mærkning forældet. Og det kræver altså, at man følger lidt med, selvom man har synes, det her det blev C-mærket for 10 år siden. Ja, der er altså kommet nye krav. Standarderne stiller typisk krav til de komponenter, vi bygger ind i vores produkter. Det kan være for eksempel materialer, det kan være, om de er brandbare, der yder isolation ud over for de 230 volt til brugeren. Det kan være krav til selve designet, krav til mærkningen og krav til manualerne. Alt det finder vi i de her standarder. Og for at gøre det sådan lidt tydeligere, hvad er det for noget, så vil jeg prøve, hvis vi starter ligesom nederst på den her slide, så skriver jeg, for eksempel sådan en lille bordlampe, den må ikke kunne vælte, hvis den bliver vippet 10 grader, når lampeskærmen står i den værst tænkelige situation. Vi skal have noget mærkning på. Mange vil sætte det ned under bunden. Der er rigtig mange designer, der ikke kan fordrage alle de mærker, der skal på, og tekst og så videre, der ødelægger designet, men de skal være der. De skal være synlige for brugeren. Så kan der være trækaflastning på ledningen. Det kan være, hvilken type ledning vi bruger. Skal vi have jordet vores metaldele, eller kan vi have dobbeltisolerede ledninger? Oppe i toppen skal vi være opmærksom på, kan ledningen bøje frem og tilbage? Kan der slides hul på ledningen? Jamen, så skal der være ekstra isolering omkring den. Vi har krav til temperaturen, ikke bare det berørbare for kunden eller brugeren af lampen, men også at det elektronik, der sidder inde i lampen. Vi skal også mærke, hvis brugeren selv kan skifte lyskilden, om der er en maks effekt på den her lampe. Så har vi mærkninger. Vi skal selvfølgelig se mærket på, som vi snakker om her. Vi skal have vores fulde postadresse. Det er sådan noget, som rigtig mange glemmer, men det skal stå på den. Og vi skal have skraldespandssymbolet på. Det betyder, at det er elektronikskrot, når det skal smides ud, når det ikke længere kan bruges. Og så har vi en række andre produktmærkninger, der skal på, og det der Bolts logo ned, det skal I selvfølgelig ikke sætte på. Det må de gerne. Det må de helst ikke. Jeg vil ikke tage ansvar for produkterne. Jeg fratager mig hvert ansvar for ting og sager. Vi skal lige være opmærksom på, importerer vi produkter, det er der rigtig mange, der gør, så skal man altså også der skrive, at man er importør af produktet med sit fuld postadresse osv.,
Eller man kan fjerne producentens navn, og så tager man ansvaret for produktet. Og der er ikke en helt stor forskel i ens produktansvar, for man hænger på den under alle omstændigheder. Sådan er det. Teknisk dossier skal jeg meget hurtigt løbe igennem. Vi skal indeholde en beskrivelse af vores produkt. Vi skal gemme alle vores diagrammer og tegninger og styklister. Vi skal kopiere vores mærkning, brugervejledning osv. Alt det skal vi gemme i de her 10 år. Overensstemmelseserklæring, det er også et dokument, det kan vi hjælpe med at lave. Man kan finde dem på nettet. Man skal bare være sikker på, at der står det rigtige på det. Og det sidste, jeg vil sige, det er, at hos Bolz laver vi også lysmålinger, ligesom vi hørte om tidligere. Vi kan måle alle de her parametre, vi kan lave filer til Dialux osv., samtidig med, at vi kan sikre, at elsikkerhed og EMC og øvrige CE-mærkningskrav er opfyldt. Det var, hvad jeg havde. Tak, Kim. Jeg kommer lige op og sige noget, jeg kan se, at der er kommet et par spørgsmål. Ja. Og noget af det er faktisk lidt det samme, kan se, der er kommet her. Hvad er din holdning til mærkning kontra CE kontra ENIC? Og i forlængelse af det, jeg ser, at rådgiver er begyndt at kræve armatur af ENIC-mærke eller ENIC Plus. Det ser jeg som et udtryk for, at CE-mærke har vist sin troværdighed. Og bør man revurdere, om ansvaret for mærkningen ligger hos producenten? Kunne du prøve at sætte bord på ENIC-certificeringen og hvad det egentlig er? Ja, altså ENIC er jo en ekstra ting. I gamle dage, der havde vi jo TÜV, og vi havde DEMCO og alle de her ting. Det vil sige, der stod akkrediteret testlaboratorium bag, som kom ud og lavede kontrol. Nogle har synes, at vi manglede noget for CE-mærkning, og det er ret trist, og det er jo egentlig, fordi der ikke er nok tjek fra Danmarks Sikkerhedsstyrelsen. De får simpelthen ikke bevilgning nok til at lave de her tjek. Så der er nogen, der begynder at miste troen lidt på det her. Jeg er ikke super meget inde i ENIC i princippet, for det er ikke noget, vi egentlig hjælper med. Det er noget, som skal laves hos andre. Men CE-mærkning er det, der skal bruges. Det er lovkravet, og det er minimumskravet. Hvis nogen skal have noget mere på, vi ser en hel del, der også har TÜV, specielt det tyske TÜV-mærke, det bliver brugt rigtig meget som en ekstra parameter. Så jeg vil ikke sige andet end, at det er en ekstra salgsparameter, men det er ikke et krav. Nej, men det er rigtig forstået, at CE-mærkningen, den behøver man ikke en third-party approval på, men det gør man, hvis man skal skrive ENIC på. Ja, præcis. Ja. Så der skal man have fat i et akkrediteret institut, som er, som er kvalitetskontrolleret til at kunne udføre ENIC. Ja, præcis. Okay. Og så vidt jeg forstår, er der også noget med, at man bliver auditeret i sin produktions faciliteter på ENIC. Ja, det kan man sige, det mangler vi egentlig i CE-mærken. Der er ikke nogen egentlig anden kontrol end markedskontrollen. Og det vil sige, at man stoler på, at producenten bliver ved med at producere et korrekt produkt. Og det er måske tangerer det naive i vores verden, desværre. Men jeg mener, der mangler mere, altså at Sikkerhedsstyrelsen kunne gå ud og købe flere produkter og tjekke. For det er egentlig den del. Det er jo ligesom, hvis vi kører for stærkt ud på landevejen, vi kan skrive rigtig, rigtig mange regler om det, men hvis der ikke er nogen kontrol derude, så virker det nok ikke. Jeg har været så heldig, at du har underholdt mig lidt før, og det er nogle skræmmende eksempler, man ser på det her med selvslukkelig plast eller ikke, og mobiloplader osv. Jeg synes, jeg forstod på dig, at specielt inden for mobiloplader, måske sådan andre små elektronik, der kan man næsten være sikker på, at det ikke er godt nok testet, medmindre man køber, og det er måske ikke engang sikkerhed, at man køber nogle af de renommerede mærker. Men hvordan ser du det med belysning, det du har set? Er det det samme billede, at vi så jo de der rapporter, som ligger både i Sverige og i Danmark, hvor man havde testet noget for Sikkerhedsstyrelsen, også den svenske elsikkerhedsværket. Det var jo 30% eller mere, der ikke, det er jo nærmest kun 30% der overholdt, det resten det fejlede. Noget på dokumentation, noget på selve testen. Ja. Altså det vi ser, det er, altså vi har rigtig mange, der kommer, og nogle er lidt mere hobbyprojekter, hvor de har lavet en fin lille lampe, og de har fået en god idé. Eller startet et garagefirma op og siger, jeg har lavet den her lampe. Sådan en bordlampe, som vi viste før, vi har fundet dem med 5 alvorlige fejl. Og han var elektriker, ham der kom med den. Ikke? Så nemt kan du gå fejl i det her. Selvom han troede, han vidste noget, men han kendte noget til installationer i væggen. Han kendte ikke til produktet. Så der er rigtig meget vigtigt, at man konsulterer de standarder eller får hjælp til det her. Og så er det ærgerligt at have en 40-fods container med 2.000 lamper stående. Som... Det havde vi en, der havde. Ikke? Og det var altså ved at ødelægge hele firmaet. Altså de havde solgt til nogle store varehus rundt omkring og måtte tage det hele tilbage. Plus den container, de havde fuld af lamper, den kunne de hælde i havnen. Nej, det må vi ikke. Så det gode ord er at fortsætte med entreprenørmanship, med
med gode idéer, få lavet nogle prototyper, men så få dem testet, før du går for langt, i hvert fald inden du begynder at producere værktøj og andet, fordi det kan gå roligt galt, hvis ikke man observerer det. Og det behøver ikke at koste en formue at gå til en konsulent eller sådan nogen som os. Det kan vi altså godt finde løsninger på. Tusind tak. Det var meget tankevækkende, det her med at se, at sådan nogle elektronikting, de jo rent faktisk kan give anledning til farlige brande og så videre.